Hej og velkommen tilbage til endnu et kaffemøde. Du sidder nok og undrer dig over, hvorfor sidder fjollefjøret med en tinfløjte, og hvorfor er der et billede af den gode forsvarschef Bjørn Ingemann Biserup. Jamen, det skal jeg simpelthen fortælle dig. Det hele, det er noget, der foregår nede i Sønderjylland. Men først, så skal du gribe dig selv en kop kaffe, og så snakker vi om det. Se, sønderjyderne er jo et vidunderligt folk. Det er jo det folk, som har fundet ud af at sætte kagen i centrum. De har opfundet det store sønderjyske kagebord. Et koncept, hvor man sætter mange dejlige store kager på et bord, og så inviterer man folk fra nær og fjern ind for at sidde og smose kage og hygge sig med kage og være fælles og inkluderende. Det er så vidunderligt. Altså lidt en anden måde at bruge kage på end for eksempel Inger Støjberg. Ah, det var lidt billigt point. Og sønderjyderne er blevet lidt sure på Biserup og hans afdeling, der hedder Flyvevåbnet, fordi de synes simpelthen, at Flyvevåbnet larmer for meget. Og det er de ikke okay med. Og det kan man måske godt forstå, hvis vi prøver at sætte os i sønderjydernes sted et øjeblik. Sønderjyderne er vant til at opleve det her. Så fint og roligt. Man kan lige ane et kaffestel, der klirer lidt ved et kagebord i nærheden. En sjældent gang imellem er der måske en ko, der bræger. Er du klar? Jeg har samtidig tænkt på det. Er du klar? Jamen prøv lige at høre, hvad jeg svarer. Er du klar? Hov for satan, forkert klip. Det må du undskylde. Men den her ro er de jo altså vant til nede i Sønderjylland. Og pludselig så rykker de her piloter ind med deres fly, og det larmer lidt. Men nu er kaffemødet jo et sted, hvor vi gør hinanden dygtige og kommer med gode råd. Og jeg har lige et par tanker til dig, Biserup, og dig, Uffe. Kunne man forestille sig en regel, hvor man siger, at når I flyver hen over Sønderjylland, så gør det lige med oprullede vinduer, så musikken ikke brager ud over dem på den måde. Og kunne man forestille sig, når I går fra jeres flyver og ind i jeres omklædningsrum, at det ikke foregår slow motion? Sæt farten lidt op, så det er hurtigt overstået med det musik, I skal bruge der. Det er bare forslag. Og kunne man forestille sig, og nu bliver det rigtig fint, at vi prøver at sætte os i sønderjyderne sted og tænker, det er jo lidt country people. Kunne man forestille sig, at man lavede noget musik, noget Top Gun tema, som var spillet på instrumenter, der er lidt mere dem. Noget banjo, noget tinfløjte, noget jødeharpe. Jeg spørger, kunne man forestille sig det? Kunne det ikke være en idé? Jeg synes ikke, den er langt væk. Jeg synes ikke, ja, det er ikke en dum idé for mig. You know, the finger. I'm sorry, I hate it when it does that. Nu er det jo bare for sjov. Men, måske er der et lille budskab, jeg forsøger at dele. Og det budskab, det er, at hvis man nu forestiller sig, at den her joke, den rent faktisk var sjov med, at nu skal der laves hillbilly bluegrass, Top Gun musik, og der er mange, der synes, at det er en sjov lille gimmick, de musikere, der er derude omkring, begynder at sige, jeg vil da lave et stykke hillbilly bluegrass Top Gun music. Og der var nogen, der begyndte at sige, jamen det skal lægges på en playlist, vi skal lave en playlist. Og nogen siger, men vi skal lave musikvideo til, og der andre siger, vi vil også lave en musikvideo, vi vil også lave en bluegrass. At der kommer sådan en bølge, der begynder at bevæge sig og skaber alt det her musik til en eller anden Top Gun hillbilly bluegrass liste. Og der er måske også nogen, der begynder at sige, jamen I skal se, hvordan vi har indspillet vores, og I skal se, hvordan vi har lavet vores. Så begynder der sådan en bølge at bevæge sig. Det har vi set på mange andre områder. Det er for eksempel set dengang, man lavede den her Ice Bucket Challenge. Det er også set i forhold til nogle fotografer at lave sådan en 365 Challenge. Der er B-Roll Challenge. Og der kommer sådan nogle communities, der bevæger sig. Det, der er det interessante, det er, at hvis det havde virket med det her Bluegrass Hillbilly Top Gun halløj, så vil forsvaret få en masse opmærksomhed. Og det er opmærksomhed, som man ikke kan betale sig ud af. Det er opmærksomhed, som man ikke kan få på nogen måde andet, end at det er noget, der begynder at vokse og bølge og gro af sig selv. Så er det store spørgsmål jo egentlig bare, hvad er det forsvaret, Biserup, Uffe har gjort, der gør, at jeg vil bruge min satiretaletid på ligesom at lave en joke omkring dem og Sønderjylland og forsvaret, og i teorien markedsføre dem. Er det penge, der har gjort det? Nej, overhovedet ikke.
Det, der har gjort det for mig, er, at da jeg var 17 år gammel, der kom jeg ind til forsvaret, søværnet, godt nok. Og de tog rigtig godt imod mig, og det var en god måde, at jeg fik skabt en form for dannelse i mine unge voksne år. Og det har jeg været rigtig taknemmelig for. Og det betyder for mig, at det er en form for tilknytning. Og man bør jo spørge sig selv en gang imellem, om man selv er ved at tilknytte sig. Så indtil vi ses igen på næste onsdag, så pas rigtig godt på dig og de mennesker, du har omkring dig. Det giver nemlig så god mening. Skal jeg lige prøve det igen? Hvad siger I så? Jeg er selv lidt imponeret.